Oh, rigtig. Det er en lidt historisk aften på en eller anden måde, fordi til sommer er det 25 år siden, at Paradise Jazz startede. Og det første orkester, vi havde, der spillede det første koncert, bortset fra, at vi havde vores big band, der gik gennem hele byen og spillede alle gaderne, og som man gør i New Orleans og sådan noget, så var det simpelthen Jan Kaspersens gruppe. Så det er lidt sjovt, at vi har den i aften. Så jeg vil med meget, meget stor glæde præsentere orkester. Jeg har Ole Rømer på trommer. Yes.
åbnet denne aften med to sæt musik med en ny titel med titlen Public Service. Når der er ikke så mange andre, der kan finde ud af det, så kan vi i hvert fald godt yde vores bidrag med Public Service. Vi skal et helt andet sted hen. Vi skal spille Spooky House. Og det er en helt anden historie. Thank you.
afhænger. Vi spiller to. Vi er godt på vej ind i mere musik. Denne aften er dedikeret til Kaspersen musik, men der er lige en enkelt afstikker til en vis Thelonious Monk, så vi vil gerne nu spille en blues, skrevet af Monk med titlen Blue Bolivia Blues. Thank you.
Hovedsporet, fordi vi kommer igennem mange ting i aften. Nu kommer vi igennem noget, hvor vi går ind i uddannelsessektoren. Det lyder sgu så blive i morgen eller sådan et eller andet. Men vi skal beskæftige os med Education of Beans. Uddannelsen af bønner. Det er ikke sådan man beder, det er nogen, man spiser. Tag det roligt, når vi kommer igennem det. Det skal nok blive godt igen, alt sammen. Thank you.
Omgang uddannelse, så kan vi jo meget passende fortsætte med en ballade. Det er hentet fra denne glimrende CD med aftens band. Den kan få sovs toge. Og titlen på balladen, som er her på, og som vi spiller for nu, er Tranquility. Meget passende. Tranquility. Thank you.
Tak skal du have for Tranquility. Se, vi spiller jo to afdelinger her i aften, og nu kommer sidste nummer i første afdeling. Og det er en nyere ting med titlen Robot Love Call. En robot, der ønsker at møde kærlighed. Det er sådan ret ind med robotter i øjeblikket af kunstig intelligens. Jeg har ikke brugt det her selvskrevet. Robot call. Love a robot call. Thank you.
Thank you.
Sten Fryd. Vores bestemte gave, Madmen & Music, Frederik Lundin og Simon Stanghøj. Kasper, som sad og flyttede. Tak skal I have, vi skal have frisk os, og vi ses til anden afdeling. Vi har meget mere, vi skal igennem i aften, og vi glæder os. Tak skal I have. Thank you.